musik. Du må hellere hjælpe mig, Camilla. For hver gang jeg drejer på en radio, så får jeg uværende godnat til de små. Ja, jo, og så kan vi danse. Ja, kom her, skat. Kom. Ja. Skal vi to ikke have en privatskål? Eller de kan måske ikke lide mit ansigt? Jo, det kan jeg ganske afgjort. Skål. Skål. Nu har jeg det meget bedre. Før da jeg stod uden for døren, der synes jeg, at hele verden var imod mig. Og nu sidder jeg her med en yndig ung pige og drikker fin gammel cognac. Jeg ved, hvad det er på den, men den skal nok være god. Ja. Danser du? Oh. Nej, ikke i øjeblikket. Skib sig ikke danser. Jo, kom. Se på den der. Kom. Camilla. Ja. Tillykke med det, der sparede de lige godt et par terriner.